Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi Fortnite, og vi klarer lidt challenges til at starte med. Det er sådan, at der er de her challenges den nye uge, og jeg har klaret lidt af dem, som man kan se. Problem, wait, den her virker nu. Det er godt nok irriterende. Nå, men det var sådan, at stage 2 af den her, hvor man skulle bade over i Steamy, den virkede ikke. Og så er det først nu, at nu er den autoklaret, så jeg kan komme videre. Men det eneste, jeg mangler ud af det, jeg mangler den her, jeg skal enter zero point. Det vil sige, jeg skal ind i den der inde i midten, bygge op til den, eller bare lande i den, eller et eller andet. Og så skal jeg smadre nogle krystaltræer, som også er hernede. Jeg er ret sikker på, at det sådan, man skulle. Så dem har vi for virkelig klaret de sidste der, men sådan er det. Vi starter med at klare de første, dem man nu kan. Og så joiner Nufi, og så spiller vi egentlig bare og hygger lidt. Og lidt tæsk, vinder lidt, sådan lidt forskelligt. Så enjoy the video. Det går over de der kældre der. Måske. Eller hvad? Altså, fordi de er alle tre steder, ved jeg. Lad os prøve at der ned. Hvor fanden er det nu derhen? En pistol? Den tager vi lige med. Der er en XP-coiner. Hvor fanden er den henne? Jeg kan høre den. Er den nederne måske? Jeg går dernede i det hul her. Hvor fanden? Der er XP-coiner. Og det var der guld en. Ah, okay. Det gik dårligt. Nå. Men er det her noget, vi skal gøre det der? Det er så det. Og hvis jeg er hvorhenne? Altså det må jo være hernede et eller andet sted, men hvor fanden er det her? Inde på kontoret her måske? Næh. Den her, det kunne godt ligne sådan en scanner. Okay, jeg er lige googlet. Det skulle angiveligt have været de der to, jeg smadrede. Men dem kunne man ikke gøre noget ved. Og folk skriver så på nettet, at dem der virker, den er oppe i stedet, fordi de andre, de virker åbenbart ikke. Hvilket, det synes jeg bare, der er monsterfedt. Så vi skal til det mindste inden. Men det er da langt vej, vi skal her lige pludselig. Pistol damage. Og så op bagefter. Fuck. Der var ikke lige flere skud i. Så var det lidt pistol damage, det var ikke meget, men altså. 78, ja. Ah, okay, 150, nå ja, okay. 150, det er fint. Server. Ja. Og den virker, jeg troede lige, jeg skulle til at skamme igen. Okay, så den virker ikke. Wait, nå, det okay, den er der. Det forsvandt, at man scannede den. Ja. Okay, vi forklarede den, så mangler jeg 150 pistol damage. Og så skal jeg bare bygge lidt. Jeg har ikke lige været i buildfight endnu, eller noget som helst. Det er ikke lige fået gjort. Hvad fanden skete der? Jeg var der helt. Nå, okay. Den, det kan godt være, det var en bug. Jeg tror ikke, det tæller. Oh, fuck. Jeg må lige mate eller andet ved. Eller må lige nakke dem her. Der var 50. Det var ikke meget damage. Der var meget damage. Easy damage. Nej, 18 HP. Hvor heldig. Kaste med frugt i Hunter's Haven. Det lyder som en rigtig sjov challenge. Og så skal vi bade i en purple pool. En lille en swimmingpool i steamy stacks. Altså, hvad er det for nogle challenges? Okay, den der hånd er sådan fin nok, for det er sådan okay sted. Steamy. Der er man næsten mødvendig bare lande og bade, og så gå i det næste game, har man ikke? Nej, det gør det ikke. Okay, det kunne altså være. Men en fin måde til at få tiden til at gå på, når man skal... Wait, der er kun 45 inden, der er lobby. Nå, og det er nok derfor, den tæller. Men nogle gange, det giver det ikke mening, det der med, når der står, der er 100 inden. Og så står der, at man lige skal vente 30 sekunder, fordi folk de skal altså, gøre ind, når der allerede er 100. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det godt. Vi er 45 mennesker i den lukke. What the fuck? Bathing time. Okay, talte det ikke. Det er sgu da en purple pool, det her. Ui. Er alle challenges bare bugt, eller hvad? De her challenges, de giver jo hat mening, synes jeg. Skal jeg sådan helt ned og dykke? Eller skal jeg sådan hoppe ned? Ui.
Altså, er vi enige om, jeg bader pænt meget i en lille pool lige nu? To sekunder, jeg googler lige igen. Okay, så de skrev på nettet, at der er problemer med den her quest. Og de vil autoklare den for folk. Problemet er bare... Altså, indtil den bliver autoklaret, så kan jeg jo ikke komme videre til næste stage. Hvilket... Det er jo lidt træls, synes jeg. Så det går jo nu, så jeg skal ellers have en pause efter det her, hvis den ikke bliver automatisk klaret efter det her game. Det synes jeg er lidt irriterende. Så tager vi noget frugt med selv. Nu ved jeg ikke, hvad kvalificerer sig som frugt. Er det... Kan det være... Altså æbler for eksempel. Banan... Æbler må være frugt. Der er et æble der også. Den kan man ikke tage, hva'? Det er et skam æble. Okay. Super. Hvor mange skulle man? 3 stykker, så vi skal have 3 æbler. Kan jeg så bare kaste? Den challenge virker. Det er jo lækkert. Så er der så nogen her også, og jeg har rigtig mange mats. Der var han. Oh fuck. Nej! Han var også god ham der. Ej, dang it. Han var så låne. Okay, 550 HP. Så galt var det måske heller ikke. Og han er en gamer ham der. Men nu er det lidt spændende at se, om jeg har fået klaret den nu. Eller om jeg skal... vente. Wow, en guld mancake. Quests. Ja, yes, det er jo lidt irriterende. Så det eneste, jeg skal her ellers ved den her, det er jo det andet, hvis det er den her, fordi så er det sidste stage, for eksempel. Men det er sådan, der er jo 2 mere. Prøv lige at teste, om det... Der er nogle gange sådan nogle challenge, de bugger. Så hvis jeg nu gør det ind i Team Rumble... Hvis jeg lige prøver at lande derovre. Se om det virker. Der er også nogen på det andet hold, der er landet her, kan jeg se. Den er derovre. This. No working. Vi kan lige spamme en masse builds, bare lige for good measure. Hvis det virker over Team Rumble, det ved jeg ikke, om det gør. Hvad så det, jeg havde? Hej. Wow, toxic. Okay, det virker heller ikke der. Nej, det er den ikke. Så jeg tænker, jeg cutter her, og så må jeg se, om det bliver fikset i løbet af dagen eller i morgen, og hvornår fanden det gør. Så må vi jo komme tilbage. The Grifk skin, hvad fanden han hedder ham der, den spanske streamer der. Nice, det var nok med i den samme den første, tror jeg. Det tror jeg også. Han spillede ikke så botter. Nej, det er det. Han spillede bare som en, der ikke havde match. Ja. Så er der det andet skin, der... Er hun heroppe måske? Jeg tror, det var AI'en. Jamen, du dræber bare de der bots der. Dem har jeg faktisk ingen interesse i at dræbe. Nej. Også bare se, det er sådan, du er bare ham, der dræber de der bots der. Du er eco-fragger. Ja. Det er nemlig, det er rigtigt. Ja, du er impact-fragger. Så husker vi, at de vil heller ikke blive. Nej. Skal vi prøve at vinde her uden at tage damage? Hvis vi tager damage, så vil vi, så hopper vi ud fra en bro. Fordi det, altså, så, det tager mig ikke meget fall damage, der er ud fra broer i Fortnite. Det er godt. De er ikke så høje. Fortæl mig, hvor der er sådan en der. Jeg fik en væg! Jeg har bedre penge end ham her! What? Du har bedre penge end ham der. Det har jeg, okay, fucking stacked. Jeg er stacked. Er du fully stacked diamond? Det er i hvert fald. Der kommer en bil. Men vi bliver ramt nu af zonen. Åh nej, det er rigtigt. Det er faktisk... Hvad, der kan man ikke bygge? Kom igen, mate. Ja, der er en mere. Der er flere. Han er crack. Hvad? Hvem er han? Han er oppe. Blive for ham lige. Der. Han var lige i hovedet på ham. Ja, men jeg skal blive for ham ned. Ja, det der med ikke at tage damage, det... Oh nej, ikke det igen. Vi... Ah, men altså, de her både, de giver ikke mening. Hvordan flipper man dem? Ikke, jeg slog til den, det virkede. Vi skal jo lidt... Vi skal bare fortsætte, når vi kommer dernede. Ja, det kan. Den er på...
tre. Ah, grenade! Ah, nej, hvorfor går, hvorfor? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tager lige, vi går bare ind. Den der båd, den prøver for at strappe nu. Jeg vil åbne okay. Jeg kan meget bedre lige ved herude storm, for jeg kan se det hele. Jeg kan ikke dreje! Den... Kønne, jeg skal køre den båd der. Det kan jeg da meget. Ej, den vækker nu. Sådan der. Den døder med. Okay, de virker igen, de her Novi floppers. Man får squeeze på. Jeg er dinget og ramt meget. Og der er ild i hele skoven. Jamen, det er det. Han er cracked. Er der flere kaboom ting her? Han tror lige, han fik mig der. Det fik han bare ikke. Men altså... Du må tage på det i forhold, dammit. Hvad? Du har da 10 HP tilbage. Jeg kan bare se, at din HP bare er bare strøgnet. Jamen, jeg var også på ild samtidig. Altså, det var... Du er altid på ild, Uffi. Det er ikke noget nyt. No face on fire. Your defense dit is terrifying. Dit forsvar er terrifying. Yes. Tag lige, tag lige. Ja, men du er sådan, ja... Terrifying. Er det ikke bare forskræk? Sådan, er det bange? Jo. Ja. Men terrificeret, hvad fanden du sagde, det er også meget godt. Det var bare danskificeret. Hov, der røg i træerne, sgu. Ja. Det er burnt. 98. Tag mig ind, Johanna. Jamen, okay. Nå, jeg kan godt fortælle dig Waterboys. Arh, 127, han har 9 HP om den sidste. Åh, hvor han heldig. Du har trukket 9 der. Ah, det var tæt på det der. Der var altså god damage. Der er også ramt dig godt der. Du havde da fuld HP, havde du ikke? Jo. Ej, jeg havde 150. Ja. Ej, du havde 100 på den sidste fra. Ja. Oh, en grenade. Åh, Kube! Ej, det var en god nade, det der. Han har været inde og... Han har inde og set nade tutorials. Ja, det har nok. Han har lige stået og kigget ned i jorden, lineet den op, og så har han bare... Okay, det er strøget. Du kan bare lige bære mig indenfor, hvis det er. Ja, lige. Bare gør det hele nu, vi. Oh, du er strøm. Du hopper bare. Okay, så ligger du mig lige op i sygesengen. Nej. Hvad så? Nu svæver du. Jamen, det gør jeg ikke på min. Der ligger nede på gulvet. Mig svæver du. Der er en over os. Men det glitchede også sådan rimelig meget, det der. Jeg kan ikke bevæge mig. Uffe. Vi er stuck ind i hinanden. Hov, du snød os dit våben. What? Ja, der er sådan er vi. Sådan er vi ikke ud. Ja, det gør jeg før. Og der kommer en. Han er en hvid på før, så han er død. Og jeg fik også ham, jeg nokkede, så alle er døde nu. Nice. Jeg har noget kål til dig. Spagun? En af dine yndlings nu, fik dem, der røver ud over det hele. Og jeg kan ikke lade være med at tage dem. Og jeg er fuldstændig ligeglad med XP, men lige så snart det eksploderer på den måde. Det er derfor, man laver lige sådan en smart en. Man laver sådan en boks rundt om. Inden man tager den. Nå, den, så... de er ikke ligeglade med dem. Nope. Så jeg lænder lige sgu alle sammen herinde. Det er mega smart. Jeg ligger ikke indenfor. Fik du lige en med herpunkt? Jeg fik 3 med herpunkt. Du er en king. De kommer ud ved min kort nu. Ja. Oh! Nej! Jeg har 8 HP. Minish. Minish. Peber. Tag med. Jeg har lige glemt, hvordan man fisker, man skal vente på den. Det skal man. Men kan man godt få en blå fiskestang, kan man ikke det? Jo. Jeg ved ikke lige, hvad den gør rigtig forskel. Der er nogle fisk, man kun kan fange med den, men det er så bare sådan andre udgaver. Så ved du godt, hvad den gør forskel, jo. Ja, men det er jo ikke sådan... Jeg ved ikke, om der er større chance for at fange fisk frem for... Det tror jeg. Jeg tror, der er større chance for at fange sådan gode ting. Ja, det kan godt være det. Altså, om det er våben, eller det ved jeg ikke, men... Nej. Nogen være et eller andet. Hvordan kan man holde de der fireflies? 6 styks. Der kan man da godt nok sætte ild til noget, hva'? Det kan man. Den, og de vil ikke tro, de vil ikke tro dine øjne. Nej, det vil ikke. Hvis 10 millioner fireflies. Lyser... Nej, hvad fanden er det? Lyser op på væggen, mens du falder op. I søvn. Ja. Ja. Nå, det er lidt op på wall. Ja. Det er rigtigt.
Og jeg ved, hvor mange af dem er. Du tager op din væg, når du falder i søvn. Ja. Jeg ved, hvor nogle ekstra er, hvis mine drømme bliver meget bizarre. Er det bizarre, det ord? Ja, det... Er det det? Okay. Det ved jeg ikke. Ja, nej, for det synger bizarre. Det lyder som om, det skulle blive et ord. Jamen, det er det. Jeg ved det sgu ikke. Underlig vil nok være den sådan rigtige oversættelse. Ja, men det rimer jo ikke så godt. Lige præcis. Altså, jeg synes, stabilt rim. Jamen, det er jo det. Det er det. Det var det, jeg tænkte. Og ved du hvad, det er sjældent, du gør det, så du det, skal det er det. Det hænder nogle gange. Han du selv... er simpelthen den af mine venner, der har fanget den største af de her fisk, jeg lige har fanget. Jeg er en gamer. Man kan ikke købe den der... Det der med, at de har roteret... de der... våben med nogle af dem. De har erstattet, så det, man kan ikke få et våben med ham med. Jeg er en hovedhopper, Kønne. Det er hvad jeg er. Jeg rykker mig svæk. Det er alt, jeg nogensinde har været, og alt, jeg nogensinde vil være. Ja. Yeah. Og vil være. Prøv at skrøjte lidt, så du ikke bliver sådan. Ja. Oh. Lige da jeg skulle snipe. Ja, lige da jeg skulle skyde. Så flikker den sådan op, fordi der var en bakke. Så du skød på hardt, du skød på skyerne. Det kan være. Altså, hvis der er nogen, der har skybase, så havde jeg ramt en eller anden der. Åh, nej. Og ved du hvad, Kønne, det havde været bedre. Det havde det. De er så OP nogle gange. Ja, det kan være ret irriterende at fight folk, der sidder inde i dem. Men ofte så synes jeg, at dem, der sidder inde i dem, de er faktisk sådan rimelig lort. Hvad siger du om os nu, Fie? Vi er jo gamer og... Kan de se vores ører udefra? Åh, det... Nej, det tror jeg ikke. De kan bare se, der... de tror bare, der er ild i den her busk. This bush is on fire. Yes, bush is on fire. Bip, bip. Så kommer jeg kønne sammen. Hey, yeet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi det er bip, bip, bip. Det sagde med yeet. Oh, jeg kan langt fra. Så. Jeg tror, de snakkede sammen om, at nu gør vi det. Tror du? Ja, måske. Det er ikke masse. ja. Yeah. Altså det... Jeg tror faktisk, jeg tror begge hold, de lige lavede sådan en pakke der. Jamen, det kan godt være. Og så får de... Fuck, de laserede. Ja. Ja, kunne jeg lige høre nogen. Det bestemte meget hurtigt der. Jo, ja. Hvor bliver jeg med at peak så meget? Okay. Snyd de dobbelt pike. De er tommet ind, det er snyd. Det er faktisk lidt snyd. Kønne. Kontroller i mig. Jeg skal nok helst ikke begynde at skyde på ham der, men han vil gerne fight mig virkelig til. Det kan jeg lige se han. Mate, vi får ikke noget ud af det her jo. Fatter han ikke. Nå, det gør han ikke. Prøv at stikke af. Oh, heldigt. Og jeg skulle lige til at sige, jeg tror ikke, du skal hoppe op på hjulet. Nej. Hvor skulle løbe. Nå, okay. Den brugte du lige uden mig. Okay. Du har fuld liv. Jeg mangler faktisk et HP, at du ved. Nå. Det kan jeg godt se nu, at de sender. Og jeg har faktisk før overlevet med et HP, og det var jeg meget taknemmelig for, at jeg havde. Ja. Men det keder jeg så. Jeg troede faktisk, du var fuld. For at bait noget... Jamen, man er så stille for at skulle ramme dig. Det var lige det, jeg ville. Jeg er nader. Det var min plan all along at keep singing mange songs. Ja, han har ramt 100... Han har ramt død. Nice. Det var meget... Vent, hvor blev jeg skudt fra? Og for Trump. Nok ham den her. Oh shit. Første. Jeg tror, jeg skal have en tag. Ja. Og lige så jeg kan gøre lidt mere consistent damage. Jeg burde egentlig også bare give et væk her. Jeg har ikke flere byggemateriale. Frag. Et HP død. Åh, det lød voldsomt. Der blev sgu skrudt. Dum. Så stoppede det. Der kommer nogle flere. Jeg må lidt i hovedet på nogen her, tror jeg. Men... Du har en mere. Ja, også det. Får jeg lov til at reboot nu? Vi prøver. Der er i hvert fald fest derovre. Det er i hvert fald det eneste sted. Ja, det er også her. Der er fucking kæmpe fest derovre. Det var ikke en shotgun slot. Han er lige... Det er lige meget. Han er... Den er selv cracked. Ja, han one-shotted mig. Fuck, der er mange mennesker over det hele.
Ui, hvor er det den fandme, hvordan jeg ramte det? Jeg tror ikke, det er var den offside? Ja, det går der. Ja, jeg tror, der er offside, hvis vi skulle ud der. Det er derfor, ikke selv. Og jeg tænkte, om armhulen var offside. Nå. Det var den nok også. Ja, jeg springer det der. Jeg ramte den ikke med igennem en væg. Åh, jeg er ikke match. Jeg er heller ikke. Jeg er bare blumen mig. Crack. Falder ned. Jeg dør her af ild. Det er nok af dig. Hvordan nok er dig? Nå, det er fordi... Nå. Ild. Ild. Jeg er ikke mat. Vi står lige her. Det er længe, jeg ser. Kønne, du jeg brænder. Jeg brænder. Jamen, vi står lige her i stedet for. Der er der gang i træerne, altså. For helvede af pønne. Han tørfede mig. Og han one. Ja, han har masser af skjold om det. Og den der shotgun, den kan jo bare godt skyde. Og det er, den er grøn, og min er grå. Burde det ikke være nogen af det? Jo. Nå. Bag os. Sindssygt. Det var meget heldigt, for jeg ikke blev shotgun-skud. Jeg gik også bare rundt på taget i et ondt år, så hans midt nede kom, men det var meget heldigt, at vi havde samme idé. Ja. Åbne den. Du må ikke skyde. Det tager så lang tid. Det tager så lang tid. Så må du ikke få et lame. Der er to lamer. Ah. What? Så kan du få den anden. Så må du åbne den, så smadrer jeg den her. Du må ikke smadre den. Jo. Nej, vi åbner med begge to. Okay. Jeg smadrer min. Nej. Jeg ved. Jeg kan ikke finde på det. Det kunne du godt. Vi har også fundet en lame med begge to, så det giver meget god mening. Selvom der ikke er fisk i lame mere. Men... lame spiser ikke fisk. Vent, lame, man kan jo godt ride på en lame. Ja. Hvad for et dyr vil du allerhelst, hvis man for eksempel, hvis man siger sådan, at et dyr kunne drifte? Ja. Hvad for et dyr vil du så helst prøve at drifte rundt med? Jeg tror, en kamel vil være cool at gøre det med. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det her. Nej, det ved jeg godt nok heller ikke. Det skal være noget, noget lidt mere fart på, tænker jeg. En strus? Altså bare, nej, men hvordan vil du drifte på den? Den har kun to hjul, den vil falde med det. Der er kun to hjul. Ja, okay. Det kan jeg godt se, det måske ikke lige er det er. Men Jeg brænder ham lige. Han falder ned. Nå, okay, så. Hans ven er ramlet, så gør han. Nice. Fuck, nu brænder du mig igen. Jeg brænder sammen. Masser af liv nu, okay. Så jeg tænkte på. Her, tag lige en flopper, inden du er dør. Vi bliver kraftet med holdt, mand. Not again. Vi bliver holdt hele tiden, jeg kan ikke lide det. Der blev sat en cone inde med mig. Nå, det er dig. Hey. Over. Ja, de nok kan makke her også. Fucking hell. Ja, fuck. Og det bliver sådan, bliver de holdt. Alle bliver holdt. Ej, det er noget skuffet noget her det sidste, synes jeg. Det ligner et kort, det her. Bare kryds, så kunne vi finde skat. Jeg har fundet min skat. Åh, hvor er du cute. Hvor har du minis nu, hvor du er så sød? Jeg kan lige se det. Jeg vil så have den her. Det vil jeg gerne, så ja, kan du få min grå tag, hvis det er. Tak, det er jeg meget glad for. Ja, okay, der løber en over syd. Længe. Åh, nej. Jeg troede, der var den anden side, den der. Og den tager lang tid at springe. Ja, det er lidt mere du skyder på, end jeg overhovedet i går. Hvorfor farmer jeg? Jeg er fuld. Det var virkelig sjovt, dengang der var crash pads. Det ved jeg ikke, om du nogensinde noget at spille med. Nej. Det er sådan, man kunne kaste. Men jeg har godt set. Ja. Hvis du kaster den på en tank, så sprang den insta. Altså med det samme i sekundet. Grineren. Så ja. Hvis der var nogen med en tank, så kunne man bruge det som en atombombe. Ja, eller hvis man havde en team med sådan en bimse, der ikke lige kunne se, at sådan kunne regne ud, hvad der skulle ske. Så løb han også hen til den, og så døde han. Men han er også idiot. Ja, det er han jo. Han har bare en gaskange med her. Og det er sådan, de kunne... Jeg har ham. Han knocked ham med. Han klister op igennem sin eget floor, og så rammer jeg ham. Det er fandme uheldigt. Er du good? Han trokker, Brian, det der. Jeg faktisk ikke vende det. Det kan jeg da fornemme på det hele. Altså, de er hvide konstant, dem der jo. Ja.
Og rammer en hvid igen. En nok. Den anden døde i stormen. han lavede sådan en hop, hvor han sådan... I hoppede, der når han lidt dø, inden han kommer ind. Men hvor fanden er... De sidste, så har de været bag os, eller hvad? Ja, det er de nok. Åh, han står bare og singer ham der. Lad os sætte den ramt med en 121. Hvor går han hen? Ah, han har jetpacken. Ah, han nok. Jeg tænker, hvorfor... Sidste han er low. Så den ikke fall damage. Han er bag dig. Vi fik vores bound. Wait, what? Jeg gjorde ham low, og så løb han bare ud i zonen, fordi han ville prøve at komme op bag dig, tror jeg. Ej, det er da også, det er da også træls. Ja, det er da. Jeg tror bare ikke, han så, hvor low han var. Oh my god.